Ja. Jeg har lavet et lille oplæg om bønnens magi. Og Martinus siger, for at forstå bønnen, så må man finde Gud. Og det er jo det, vi lige sådan har åbnet vores samtale med. Og Martinus siger, at bønnen er det princip, som er nedlagt i hvert levende væsen som en indstilling imod forsynet. Og det er en organfunktion, fortæller Martinus, som vi har andre organfunktioner, som vi har øjne, som vi har ører, og de har jo også udviklet sig igennem tid. Og vores organfunktion for at have kontakt med forsynet, det har også udviklet sig over tid. Startende med dyrets angstskrig. Dyret skriger, når det er i yderste nød, og det er jo fuldstændig instinktivt. Det har ikke nogen anelse om, hvorfor eller til hvem, men det gør det fuldstændig automatisk. Og det er det, Martinus forklarer med, at det er en indbygget naturkraft, vi har i os, som er under udvikling, og som udviklede sig op igennem de forskellige religioner. Naturmenneskene var ikke i tvivl om, at der var et forsyn. Det var også fuldstændig instinktivt. De gjorde sig billeder af det forsyn, og det var også et forsyn eller en guddom, som de kunne være bange for. Altså det var en guddom, som skulle stilles til pas på en eller anden måde, fordi det også var den, som nedkaldte store katastrofer over dem. Og længere oppe i vores religiøse liv, har vi haft forskellige billeder om, hvad Gud er, eller hvem Gud er. I de humane religioner har vi jo egentlig stadigvæk et guddomsbegreb med en straffende Gud, og en, som man på en eller anden måde skulle være på god fod med. Og man har jo i kirken opfundet sakramenterne, fordi der kunne man finde trøst. Det var jo et barsk liv, mange mennesker levede, også dengang, og nogen kunne finde trøst i kirken, i de religiøse læresætninger. Det var stadigvæk, det var en tro, det var noget, man troede på, men det var jo et livsfundament, som kunne give trøst, og som kunne give håb, og som kunne give glæde i hverdagen, men baseret ud fra tro. Og samtidig ligger jo i virkeligheden i vores kirkelige tro i dag stadigvæk, at Gud også er et straffende væsen, at vi kan komme i himlen eller komme i helvede. Og menneskene har jo udviklet samtidig med, at vi har udviklet vores intelligens, og derfor passer nogle af de religiøse dogmer ikke særlig godt til vores intelligens mere. Fordi menneskene begynder jo, og vi begynder at stille spørgsmålstegn ved sætningerne. Vi begynder at studere dem kritisk med vores forstand, og så er der mange mennesker, der føler, at så hænger tingene ikke sammen mere. De kan måske høre, at alle, som omkommer, eller som dræber ved svær, omkommer ved svær, og det kan de jo se tydelige eksempler på, at det passer ikke, fordi det er jo ikke det, de ser i deres hverdag. Så flere og flere forlader religionerne og begynder at hælde sig mere til videnskab, fordi der kan man måle, der kan man veje, der kan man se, om tingene er rigtigt. Martinus han fortæller, at i dag er der virkelig ikke så mange, der beder mere som før i tiden. Og nu er bøn jo i virkeligheden et meget privat emne. Det er jo ikke noget, vi egentlig går og taler om. Det er ikke noget, vi læser i aviserne. Det er ikke noget, vi hører så meget om, hvor mange mennesker, der beder. Så jeg gik ind for at undersøge, var der nogle steder, hvor jeg kunne se noget om, hvordan danskerne beder. Og jeg fandt en megafonundersøgelse fra 2016, som viste, at 40% af danskerne beder aldrig. Men der er faktisk 1 ud af 4, 25%, der beder jævnligt til Gud.
Det, og jævnligt, det er enten hver dag i ugentlig eller en gang om måneden. Og det var egentlig overraskende for mig, at det var så mange. Det, den også viste, den undersøgelse, det var, at de fleste de, ligesom opfandt deres egen bøn. Altså, de brugte ikke de kirkelige rituelle bønner. De havde frigjort sig fra, fra noget af det, som de havde lært sådan i deres børnelærdom, men de opfandt deres egen bønner. Og det kunne være for eksempel en mor, der bad for, at hendes barn måtte have en god dag i daginstitutionen osv. Så altså frigjort fra det sådan mere kirkelige, men 25% bad til Gud. Og den viser så selvfølgelig ikke noget om, hvilke trosreligioner, der er indbefattet. Det var en spørgeundersøgelse for 1244 mennesker i Danmark. Og den der manglende, altså den manglende tro, fortæller Martinus, det er ikke en, man kan genoprette på den måde. Når intelligensen, den for mere, vi udvikler mere og mere vores intelligens, så forsvinder evnen til at tro. Og det kan man ikke, det er man ikke selv herre over. Det kan man ikke bare bestemme, at nu vil man være troende igen. Så vi lever i en periode i vores udvikling, hvor at den videnskabelige tro har taget en del over, og vi vil gerne vide, vi vil ikke tro. Vi vil kunne se beviser, og vi vil have fakta, og det skal give mening for os. Og det gør mange af de gamle trosætninger, de giver ikke mening mere. Martinus fortæller så, altså, at åndsvidenskaben begynder, og den viser egentlig det manglende led, altså et mellemled, fortæller Martinus, og det mellemled er reinkarnationen. Først når vi begynder at se tingene i et flerlivsperspektiv, så begynder tingene at give mening igen. Og Martinus, han bruger jo i virkeligheden mange ting fra Bibelen, som han så sætter ind i en ny tolkning og giver en videnskabelig vinkling på det. Og det, han sammenligner den tid, vi lever i nu med, det er lignelsen om den fortabte søn. Og det var jo sønnen, der ville ud og opleve verden, og ville ud og se, hvad det var, der foregik, og hvad danne sig erfaringer. Og det er jo egentlig det, vi gør på nuværende tidspunkt. Vi danner også en masse erfaringer. Og Martinus fortæller, at den søn her, han endte jo så med at æde sammen med svinene. Det skal ikke forstås på den måde, at han faktisk åd sammen med svinene, fortæller Martinus. Det skal forstås på den måde, at han levede på dyrets præmisser. Og det er jo, det ser vi jo rundt omkring i verden, at det er dyrets præmisser, det er den stærkes ret, og det handler om at være den, der har magten. Og her fortæller Martinus så, at det kommer ud, hvad skal man sige, i sin yderste konsekvens. Og det betyder jo også, at når vi har forladt religionerne, har vi jo også forladt et bestemt moralbegreb eller et moralkodex. Og har på den måde ikke et moralsk fundament, som vi har, når vi lever i den religiøse sfære. Det betyder jo også, at man kan komme ud i alle mulige afarter af at leve, fordi det gælder om at få erfaringer, og man har ikke et sådan moralsk kompas på samme måde, som da vi levede et religiøst liv. Det medfører jo også, forklarer Martinus, en masse lidelser, fordi at det, vi sender ud, kommer tilbage igen, og derfor opstår der mange lidelser i vores samfund. Og det, fortæller Martinus, bliver vejen tilbage igen. At det bliver vejen tilbage igen til at søge kontakt med guddommen, fordi vi ønsker svar på de ting, der sker omkring os, og de ting, der sker i os. Og det hele er jo en udvikling af det organiske talent, vi har
for at have kontakt med forsynet. Og kosmologien giver os mellemledet, som jeg sagde lige før, som er reinkarnationen, og også en forklaring på, hvad er Gud, eller hvem er Gud. For når vi skal bede, så skal vi jo også forestille os, hvem det er, vi skal bede til. Og Martinus giver så en ny forklaring på, hvem er Gud. Og jeg vil lige vise det på hovedsymbolet. Kom det ikke? Nå, det var bare forsinket. Nu kommer det. Ja, godt. Og jeg har også fået sådan en lille pegepind her, som jeg skal prøve at bruge. Er den tændt? Den er tændt. Hen mod dig selv, tror jeg. Ser, men, ja. Den virker. Ja, kan du lave det større, Jonas, selve hovedsymbolet? Yes. Ja. Jeg vil vise det med hovedsymbolet, som I jo nok kender, de fleste af jer. Og vi har guddommen. Symbolet forestiller flere forskellige ting, men jeg har valgt at vise guddommen igennem det her symbol. Vi ser lyset her inde i midten, og vi ser lysene ude i kanten, og vi skal egentlig forestille os, at det er hvidt det hele inde bagved. Og Martinus forklarer, at det er guddommens jeg, der ligesom gennemstråler hele verdensaltet. Vi ser verdensaltet med de forskellige riger, planteriget, dyreriget, det rigtige menneskerige osv. Det er hele verdensaltet, og Martinus forklarede, at det er Guds bevidsthed, der er i hele verdensaltet, og at vi er stråler, kan man sige, af guddommen. Det bliver tit forklaret med, at man ligesom kan forestille sig en kugle med lys indeni, og i den kugle bliver der prikket huller, og så stråler lyset ud. Og vi er klar over, og vi forstår udmærket, at det er det samme lys, der er inde i den kugle. Det er det samme lys, der stråler ud igennem alle de små huller. Og vi forstår også, at det lys, der er inde i kuglen, kan faktisk ikke deles. Man kan ikke skære det lys over i fire lige store dele. Det lader sig ikke gøre. Det er et fælles lys. Og egentlig sådan forklarer Martinus, at Gud er alt. Gud er i hele verdens altet. Og vi er dele af Gud. Vi er stråler i guddommen. Og vi kan ikke adskilles fra guddommen. Så selvom vi har en periode, hvor vi ikke har kontakt med Gud, så er vi aldrig på noget tidspunkt adskilt fra guddommen. For det kan jo i virkeligheden, ud fra det her symbol, slet ikke lade sig gøre. Når man ikke kan skille det lys ad, så kan vi aldrig være adskilt fra guddommen. Alt, hvad vi oplever omkring os, er guddommens sanseredskaber. Det er guddommens sanser med. Og derfor, som vi også har snakket om her i indledningen, der er alt, hvad vi møder, alt, hvad vi møder på, og det være sig naturen, det være sig i granit, det være sig andre mennesker, det være sig dyr, det er alt, alt, hvad vi møder, er guddommen. Og Martinus siger jo egentlig, at der er mig, guddommen og bevidsthed, og at det er det, der er i verden for os alle sammen. Så hele vores færden, hele vores liv er en stor kontakt med guddommen. Og guddommen er i alt. Og det er jo så egentlig det, der er vores opgave. Vi kan sige, at vi har hver vores rolle i det her verdensalt. Vi er her på det her område, som er markeret med blåt ind i dyreriget. Vi er overgangsvæsener imellem dyreriget og det rigtige menneskerige. Og uanset hvor vi er i verdensaltet, hver eneste lille prik, vi kan se i verdensaltet, det er jo et levende væsen, som har sin egen funktion. Vi har alle sammen vores præcise funktion i verdensaltet. Kosmiske håndværkere, kalder Martinus det. Og vi vil egentlig sige, at hvis bare en lille prik blev taget ud af verdensaltet, så ville det falde sammen. Så vi har alle sammen. Det viser, at vi alle sammen har den samme betydning for guddommen. Fordi vi har hver vores opgave
om det er en opgave i den guddommelige verden, eller det er en opgave her, hvor vi er i overgangen mellem dyreriget og menneskeriget. Og den opgave, den forandrer sig jo selvfølgelig med den større bevidsthed, vi får. Verdensaltet står jo ikke stille, det er altid i bevægelse. Og den, den opgave, vi har, hvor vi er nu på vores udviklingstrin, er at forvandle os fra dyr til mennesker. Vi har begge bevidstheder i os, og opgaven går ud på, og det guddommen er ved at lære os, det er at aflægge de dyriske sider og fremme de menneskelige sider. Og det går egentlig alt vores livsoplevelse ud på, og det er det, vi lærer igennem vores omgivelser. Så hver gang jeg møder noget i mit liv, så er det guddommen, der taler til mig. Uanset om det er, hvis det er positivt, så er det jo en tilbagemelding på, at jeg har gjort noget rigtigt. Er det noget, der er negativt, eller det er besværligheder, eller det er lidelser, så er det guddommen, der fortæller mig, at her har jeg noget at arbejde med. Og det er et gudsbillede, som vi øver os i at lære at kende. Fordi det kræver jo træning, og det kan jeg lige se, der er et citat her. At se guddommen er derimod at se omgivelserne som udtryk for en bevidsthed. Men at komme til sådan en oplevelsesform tager naturligvis tid og kræver øvelse, tænkning og erfaringer. Ja, jeg talte tidligere om, at vi begynder at vende tilbage til guddommen som den fortabte søn, der vender hjem til sin far, fordi at han kunne se, at der, hvor han var kommet til i sin tilværelse, kunne han ikke klare sig selv længere. Han var nødt til at have hjælp. Og det er jo det, der sker omkring os i vores eget liv og ude i verden også. At vi kommer til et tidspunkt, hvor vi synes, at nu kan vi ikke tænke os til løsninger mere. Nu kan vi simpelthen ikke klare os selv. Nu begynder vi at få nogle lidelser eller problemer eller tanker, som gør, at vi begynder at lede efter svar, og vi begynder at finde tilbage til kontakten til guddommen. Flere og flere mennesker vil så begynde igen at søge kontakten og bede til guddommen og se guddommen og lære guddommen at kende, fordi som Martinus, det er virkeligheden, det handler om, at man ligesom lærer at kende Gud. Udviklingen går jo den vej, at vi skal blive et med Gud, og det vil sige, at vi skal se tingene fra Guds udsigtspunkt. Og det er jo i virkeligheden den organiske læreproces, som vi har foran os, så vi får udviklet et fuldstændigt organ for at opleve guddommen. Og de fleste mennesker henvender sig jo til Gud, når de har brug for hjælp. Altså når de står i en eller anden vanskelig situation, hvor vi ikke synes, vi kan klare selv og har brug for hjælp. Og Martinus siger, at i princippet kan man be om alt. Det er ikke sikkert, at alt bliver opfyldt. Og man siger også, at det er egentlig ikke meningen, at vi skal bruge guddommen eller forsynet som sådan en nødhjælpsknap, som vi trykker på, når tingene bliver besværlige. Og nogle gange så er Martinus vældig, vældig jordnær. Han sammenligner det egentlig med, at hvis vi er til en sammenkomst med vores bedste venner, så vil det blive en underlig sammenkomst, hvis vi kun kunne finde ud af at bede om noget. Men når vi er sammen med vores bedste venner, så deler vi jo følelser og tanker og erfaringer. Vi takker hinanden for det, vi synes, vi får ud af vores samvær, og vi giver måske gaver, og vi er taknemmelige for det samvær. Og så spørger han, jamen, og hvorfor skulle det være anderledes med guddommen?
Så for at opnå den, han siger, at guddommen er jo i det største venskab, som vi kan have. Og hvordan er det, vi taler med vores venner, hvordan er det, vi er sammen med vores venner, det er vi jo på andre, mange, mange andre måder end udelukkende at bede om hjælp. Og det er også på den måde, at vi opøver kendskabet til guddommen. Ligesom vi med vores mest intime venner lærer dem bedre og bedre at kende, jo mere man udveksler, jo mere man har kontakt med hinanden, sådan er det også med guddommen. Jo mere vi udveksler med guddommen, og jo mere vi henvender os og har kontakt, jo bedre lærer vi guddommen at kende. Og så giver Martinus nogle anvisninger på bøn. Hvordan kan vores bøn være? Og det første er, at det at kunne overgive sig til, ske ikke min, men din vilje. Vi kan jo opleve mange gange, at vi beder om et eller andet, og vi synes, det sker ikke noget ved, det bliver ikke bønhørt. Og så forklarer Martinus, så er det fordi, at det faktisk ikke er det bedste for os. Det bedste for os er at overgive os til Guds vilje, fordi det er Gud, der har overblikket over vores udvikling. Det er faktisk Gud, der ved, hvad der er det bedste for os, det ved vi ikke altid selv. Og vi kan heller ikke bede om at blive fritaget for lidelser, fordi lidelser er jo en del af vores naturlige udvikling. Lidelser er med til at udvikle vores humane evne. Så i virkeligheden, hvis vi kunne bede om at blive fri for lidelser, og hvis vi kunne blive fri for lidelser, så ville vores udvikling gå i stå. Så ville vi jo ikke på noget, så ville vi ikke få udviklet vores humane evne, og så ville vi ikke komme videre i udviklingen. Men det vi kan gøre i bønnen, det er, at vi i kontakt med guddommen kan lære at forstå, og hvorfor vi får de lidelser, som vi får. Så vi sammen med guddommen kan i et samarbejde kan finde ud af, jamen, hvad er det for en læreproces? Hvad er det for en afslibning, jeg får lige nu? Hvad er det, guddommen arbejder med for at gøre mig til et rigtigt menneske? Martinus fortæller, at vi er ved at blive gjort til kunstværker af guddommen, at vi kan sammenlignes med en kunstner, der skaber et kunstværk, og der vil det altid også være høvlspåner. Så de lidelser, vi får, det er egentlig de høvlspåner, der skal files væk for os, for at vi kan blive rigtige mennesker. Og jo bedre vi kan samarbejde med guddommen, jo hurtigere går udviklingen, jo eller så behøver vi ikke at få mere lidelser, han har sagt, end højst nødvendig. Vi kan også have andre kontakt med guddommen. Vi kan jo arbejde til guddommens ære, fortæller Martinus. Alt kan vi jo egentlig gøre til guddommens ære. Vi kan lovprise, og vi kan takke for det, vi har oplevet. Og vi kan udføre vores kunst til Guds ære, vi kan synge til Guds ære. I virkeligheden kan vi lave alt til Guds ære. Vores daglige arbejde, i virkeligheden alt, hvad vi foretager os, kan vi indstille os på, at det bliver til Guds ære. Martinus taler også om, at vi kan se altså Gud i de mange, fordi vi ser Gud omkring os i alt, hvad vi ser i ting, mennesker, natur, men vi kan også indstille os på guddommen, og det er det, han kalder, at vi kan gå i lønkammeret. Det er ikke et kammer, vi går ind i, men det er en indstilling på Gud som den ene, altså Guds jeg, som er, fortæller Martinus også, i virkeligheden det eneste faste punkt, der er i tilværelsen. Alt i den fysiske verden, alt er under forvandling, og vi lever i en tid, hvor vi alle sammen er ufærdige. Så vi kan i virkeligheden ikke sætte vores lid til en stor formue, for eksempel, eller måske ikke engang til et venskab, for vi er alle sammen ufærdige mennesker, og venner kan forsvinde eller svigte, formuen den kan forsvinde på et øjeblik.
det virker eller viser vores virkelighed jo i dag, for eksempel, ikke, hvor vi står i en krise. Det vi havde bygget op af fysiske ting, det kan forsvinde på et øjeblik. Så vores faste punkt er i guddommen. Det er det eneste uforanderlige, kan man sige. Og der kan vi finde trygheden ved at føle, at vi er i guddommens favntag. Og det er jo igen, at det er en træningssag. Den næste sætning, jeg havde med, det er sådan set, Martinus siger, at uden at menneskene kommer til at anvende bøndens kraft, bliver der ingen fred i verden. Og det kan jo begynde at give mening for os, eller kan vi begynde at forstå, når vi oplever, at jo guddommen er i altet, og har den samme kærlighed til alle i hele verden. Der er ingen forskel, der er ingen favorisering på nogen som helst måde. Og vi begynder også, som tingene sker i verden, som lidelserne kommer, begynder vi jo også mere og mere at forstå, at vi er nødt til at arbejde sammen. Vi kan ikke være hver for sig. Vi er afhængige af hinanden. Det, der sker, det, der bliver sendt ud i et hjørne af verden, hvis man kan tale om hjørner, det får stor indflydelse på resten af verden. Martinus fortæller også, at det kan give os den tryghed at være i kontakt med guddommen, eller have bønnen som en evig kilde. Det er, at vi bliver ikke fritaget for lidelser, men vi kan bevare vores humør. Vi kan undgå at blive deprimeret eller nedtrykte, så vi kan have en ro og en tryghed inden i os, uanset hvad der sker. Martin siger, der vil altid være, vi lever i en ufærdig verden, der vil altid være nogen, der ikke kan lide os. Der vil altid være modstand, der vil altid være nogen, som kan være imod os. Men når vi tænker på, at de er, alle gør det bedste, alle er, hvor de skal være i udviklingen, og alle opererer ud fra det højeste i dem, hvor de er i deres udvikling lige nu, så kan vi bedre forstå dem, og så kan vi bedre bevare vores egen ligevægt, så behøver vi ikke at lade os vælte af, at der er nogen, der ikke kan lide os. Og samtidig så opøver vi jo større og større human evne igennem vores lidelser. Og Martinus fortæller os, at man elsker Gud ved at elske sin næste. Det er egentlig den vej, det går igennem. Ved at elske vores næste og ved at udøve den kærlighed og opøve den kærlighed og blive bedre og bedre til det, så viser man egentlig kærlighed til Gud. Og så bliver bønnen en daglig samtale med Gud. At man er indstillet på forsynet. At man er indstillet på i alle situationer, at Gud er med i alt, hvad der foregår. Og så så får vi udviklet evnen til, måske kender I, at man kan være ude for en situation, og så bagefter så tænker man, hvorfor bad jeg ikke, eller hvorfor kontaktede jeg ikke guddommen? Og det er jo fordi, at det ikke er blevet så stærkt et talent i os stadigvæk. Men det bliver et større og større talent. Det bliver en stærkere organfunktion, jo mere vi øver os på at have den kontakt med guddommen. Og så alt, hvad vi øver os på, bliver vi jo selvfølgelig bedre til. Martinus fortæller, at bønnen Fadervor er den mest geniale bøn. Vi har jo sikkert lært den alle sammen, enten derhjemmefra eller da vi kom i skole, og har lært den som en remse
Og noget af det har vi forstået, og noget af det har vi nok ikke forstået. Og det er blevet sådan en remse, som vi lirede af på en eller anden måde. Men Martinus fortæller, at det er en genial bøn, for i den ligger faktisk alle de kosmiske principper. Og Fadervor er et af de steder, hvor han igen viser ting fra Bibelen, eller tager ting fra Bibelen frem og viser, at der ligger et kosmisk klarsyn i den, som bliver afsløret senere hen, eller som bliver afsløret med den forklaring, som Martinus kan give. Og jeg sætter det lige op, og jeg ved ikke, om vi behøver at gå igennem dem alle sammen. Men jeg vil prøve at gå igennem nogle af dem og se, jamen, hvad er det egentlig, der ligger bag ved selve ordene. Og Martinus fortæller sådan grundlæggende, at det hedder Fader Vor. Altså vi har hele altet med i vores bøn. Så vi beder ikke kun for os selv her. Det er en uselvisk bøn, fordi vi beder for alle. Og det er det, der ligger i den første sætning, Fader Vor, du som er i himlene. Der er det vores fælles far. Det er ikke min eller din, men det er vores fælles far. Og det, du som er i himlene, betyder egentlig, at Gud er allesteds nærværende. Himlene her betyder, at Gud er overalt. Og hellige vort er dit navn. Der indstiller vi os på, at alt er såre godt. Alt er såre godt. Det ser vi jo som en bevisførelse, når vi læser kosmologien. Men det skal ikke kun være en tanke eller en viden. Det skal jo være en indre oplevelse og en indre erfaring i os. Og det er det, vi øver os på, når vi indstiller os på alt, der sover godt. Og at det også bliver en daglig oplevelse i vores liv og vores færden. Komme dit rige, der indstiller vi os på den udvikling, vi er i, at vi er på en udvikling hen imod det rigtige menneskerige, hen imod det at kunne være, have samme bevidsthed, have den kosmiske bevidsthed, så vi er kan se tingene med Guds øjne, og være på og få det overblik, som ligger i den kosmiske bevidsthed. Og nummer 4, ske din vilje som i himlene, så og på jorden. Det er jo det vi som jeg faktisk har nævnt, at hvis vi kan indstille os på, at det er Guds vilje, der skal ske, og ikke mine private ønsker, fordi at det er guddommen, der i sin alkærlighed ved, hvad der er den bedste udvikling for os hver især. Giv os vores daglige brød, henviser til, at vi lever jo på dyrs principper stadigvæk, og i den er det en kamp for tilværelsen. Det er jo, det ser vi omkring os, det er absolut ikke alle, der har deres daglige brød lige nu. Rigtig, rigtig mange mennesker har det ikke. Og med den sætning, der beder vi ikke kun for, at alle skal have det daglige brød. Det er faktisk også en indstilling på det internationale verdensrige, at vi går hen imod en kultur, hvor samfundsgoderne er ligeligt fordelt imellem alle. Og forlad os vores skyld, som vi forlader vores skyldnere. Den er der nogen, der kan have svært ved, fordi man ligesom tænker, jamen hvis alt er såre godt, så er der jo ingen skyld. Så kan vi jo ikke, som Martinus også siger, gøre eller lide uret. Men det er så ikke helt rigtigt fortæller Martinus, fordi vi kan sagtens på vores udviklingstrin komme til at gøre andre fortræd. Vi kan sagtens komme til, han nævner selv sådan et eksempel, hvis,
hvis man for eksempel kommer til at påkøre et andet væsen. Det kan godt være, at man er fuldstændig uden skyld i ulykken, men man vil jo blive ulykkelig alligevel. Og jeg tror, at der ikke er nogen af os, vi kan engang tåle at tænke tanken, at man skulle påkøre et barn i trafikken. Det er slemt nok. Jeg har prøvet at påkøre et dyr, og det var slemt nok. Og det er jo en forfærdelig oplevelse for os. Og det er jo egentlig det, at man beder om at blive, altså at få hjælp til at kunne bære den sorg, eller den samvittighedsnag, eller skyldbetyngethed, som vi kommer ud i, hvis vi kommer til at gøre andre fortræd. Martinus han taler om, at vi har en aksehældning, ikke? Altså vores, der hvor vi er i kontakt med vores udvikling, det er egentlig der, vi har det bedst med os selv, og der har vi fred med os selv. Men der kan ske ting, som gør, at vi så svinger ud fra vores aksehældning og kommer til at gøre ting, foretage os ting, som ligger under det niveau, som vi egentlig er på i vores udvikling. Og det giver os forfærdelige samvittighedskvaler, og det er egentlig det, vi beder om hjælp til. Der, hvor det er os selv, der foretager det, men også, at vi forlader vores skyldnere. Altså, hvis der er andre, der kommer til at påføre os skade, som de faktisk ikke har ville gøre. Og det er det er i virkeligheden et meget vigtigt, en vigtig indstilling at være på, fordi vi nemt kommer til at såre hinanden. Den næste led os ikke i fristelse. Der er der også nogen, der kunne spørge, jamen, hvorfor ikke? Fordi hvis jo flere fejl jeg går ud og laver, jo længere kommer jeg i udvikling, fordi jo flere erfaringer får jeg. Men her fortæller Martinus, at det her det er sådan en, at nogle gange så gør vi noget. Altså det er egentlig en sætning om, at vi skal tænke os om. At vi skal tænke os om, at vi skal bruge de erfaringer, som vi faktisk har indøvet. Vi kan tage vores erfaringer frem, men vi kan også studere og læse os til virkninger, som ligger tæt op af de erfaringer. Så vi kan igennem uddannelse få klarhed over noget, så vi i virkeligheden godt kan tænke os til virkningerne. Og det er egentlig fristelser i den her forstand, det er der, hvor vi handler ud fra bedre vidende. Der, hvor vi bagefter kan sige, jeg vidste det egentlig godt. Martinus nævner selv sådan et eksempel, som måske ikke er så almindeligt mere, men sådan en der kører i en sådan dødstrum på et tivoli, at de ved faktisk godt, det er farligt, og de ved også godt, at de burde tage nogle sikkerhedsregler, men det er der så måske ikke kunder i, så derfor lader de være. Men vi kan nok selv komme i tanker om mange ting, hvor vi bagefter sagde, eller tænkte ved os selv, ah, jeg vidste det egentlig godt. Altså, men hvor vi ikke bruger vores viden og vores erfaringer, og Martinus han kalder det faktisk sådan en mental ugidelighed, eller der, hvor vi tænker, det går nok. Og det er egentlig den, vi beder om at blive opmærksom på, at vi bruger vores omtanke og bruger de erfaringer, som vi faktisk engang har erhvervet os, så vi ikke behøver at komme ud i den samme lidelse en gang mere, fordi vi i mental ugidelighed ikke gad at tænke os om. Og den næste, fri os fra det onde, er egentlig lidt den samme, fordi at det kan give et unge. Det er egentlig bare en forstærkning af, at den led os ikke ind i fristelse. Og den sidste, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fortæller Martinus, det er der, hvor vi indstiller os 100% på guddommens vilje. Fordi vi ser, at riget og magten hører guddommen til, og æren selvfølgelig også, og det i al evighed. Der overlader vi vores udvikling til guddommens plan. Og finder trygheden i det. Ja, det tror jeg faktisk var det.
så holder vi lige en lille pause. Til 10 minutter over. Til 10 minutter over, ja. Og så går vi i gang igen.